Ja, god aften og rigtig hjertelig velkommen til vores John Mogensen-aften. Den har vi glædet os meget til. Vi starter med en sang, der ligger på jeres bord. Det var på Capri, jeg så hende komme. Og det er helt, som de er venner. Ja, du skal sige sådan. To og hver sang. Livet er kort, livet er kort. Tænk dig godt om, før du ryger den år. Graven er små, graven er små. Var der nogle ting, som du ikke ved jo? Tømte du et glas i et mundt lag? Tænkte du kun på næste dag? Elskede du den pige, hvis blod stod i brand? Lod du hende gå en anden dag? Livet er kort. Tænk dig godt om, før du fryser det på. Graven er så, graven er så. Var der mod ting, som du ikke fik på. Hjalp du den bums, hvis vej faldt forbi. Nu er der en bort med en spark bagi. Glemte du en sang, når humøret stod på hånd. Nu er du overhovedet i en skrej lille hund. Livet er kort, livet er kort. Tænk dig godt om, før du stryger det bort. Kravene er små, kravene er små. Var der nogle ting, som du ikke fik gjort? Kravene er små, kravene er små. Var der nogle ting, som du ikke fik gjort? John Mogensens eget liv blev alt for kort, men hans sange fik et langt liv. I aften skal vi høre hans sange og høre lidt om den følsomme folkelige kunstners op- og nedture. En sang som Falmede Roser giver et godt indtryk af John Mogensens sentimentale side, hvorimod Carl Hermann og jeg er mere munter. Lad os høre disse to sange. Jeg tæller falmede roser her på mit tapet. Falmede roser, hvad er det der sket? Nu har jeg ventet så længe. Er du mundvred? Hvad med at ringe og straks giv mig besked. Jeg tæller falmede roser, tæller, tæller igen. Får det til de 1605. Du ved, jeg savner dig, så skynd dig nu hjem til mig. Giv mine falmede. Tæller igen. Får det til de 1000.
605. Du ved, jeg savner dig, så skynd dig nu hjem til mig. Giv mine falmede roser liv igen. Giv mine falmede roser liv igen. Børge og lille Lasse, Carl Herman og jeg spillede i kaffeskuden, intet sygalej. Hver gang den fik lidt Mozart og den slags musik, skred publikum på stedet og sagde, at de gik. Elgitar og saxofon vil vi have, rock'n'roll og ikke andet. Elgitar og saxofon vil vi have, rock'n'roll og ikke andet. Børge og lille Lasse, Carl Herman og jeg sluttede i kaffeskuden og byttede vort grej. Børge, han valgte guitar, og jeg klarinet. Lasse, en saxofon, Carl et brugt vaskebræt. Elgitar og saxofon skal de have, rock'n'roll og ikke andet. Elgitar og saxofon skal de have, rock'n'roll og ikke andet. Børge og lille Lasse, Carl Herman og jeg var på turné et år, og det gik som en leg. Vi tjente kasse nok til et godt lille sted, og der drønede vi derudad, og folk skrålede med. Elgitar og saxofon skal vi have, rock'n'roll og ikke andet. Elgitar og saxofon skal vi have, rock'n'roll og ikke andet. Børge og lille Lasse, Carl Herman og jeg var blidlig grå i toppen, så vi gik hver sin vej. Lasse har købt et slot, men han åbner sin dør. Så spiller vi lidt Mozart, præcis ligesom før. Men på søndag skal vi på den igen. Børges søn, han fylder 18. Vi tre andre stiller op med vor ven, og så får den ind på hatten. Elgitar og saxofon vil vi have, rock'n'roll og ikke andet. Elgitar og saxofon vil vi have, rock'n'roll og ikke andet. Hep, hep. Elgitar og saxofon vil vi have, rock'n'roll og ikke andet. Elgitar og saxofon vil vi have, rock'n'roll og ikke andet. John blev født den 5. maj 1928 på Rigshospitalet af den 18-årige ugifte Dagny Nielsen. Han vejede kun 4 pund ved fødslen. Moren bliver senere gift, og de første år flytter de meget. Dog falder der mere ro på, og hans opvækst bliver på Amager. Skolen er ikke det vigtigste, men den frie leg efter skoletid, hvor rødhuderne og cowboyerne udkæmper drabelige kampe. En dag sker der dog noget meget spændende i skoletid. John og en anden dreng, den jødiske Sally, bliver udvalgt blandt alle skolens elever
til at aflægge prøve på Hindegades musikskole. Og John kommer ind. På Hindegades musikskole lærer John at læse noder og spille klaver. Det var en hård skole. Der skulle øves meget, og det kom ham til gode senere. Det var altid John, der lavede de flerstemmige sangarrangementer i Blue Boys og Four Jacks. Han skrev sine egne sange, og han overlevede som barpianist i de magre år. Efter skolen prøver han en masse ting, kommer endda til søs, hvilket er en stor inspiration. Det høres i Mytteriet på Bounty. Her er den gamle beretning om Bounty, skib som for længe skik ned. Chefen og bor var en satan, og pisk var hans form for retfærdighed. Bounty drog ud til Tahiti, men mange brave mænd vendte aldrig hjem. Skibberens tråhed blev vendt mod ham selv, da de fandt ham et nummer for slem. Kaptajn blev hans navn, han var berygtet fra havn til havn, og aldrig så længe havde krydset sig vind, vil historien og Bounty dø hen. Dyrmand og bor, unge Christian, var manden, der til sidst vågnede op til død. Han svarte kaptajnen fra bord i nat, ude på havet i åben båd. Atten af mandskabet fulgte kaptajnen med kurs mod den fjerne strand. Men der i båden, der svor han sin hævn, hvis han selv nåede fast i land. Kaptajn blev hans navn, han var berygtet fra havn til havn, og aldrig så længe havde krydset sig vind, vil historien om Bounty dø hen. Barsk er den gamle beretning om Bounty, det skib som for længe skik ned. Blegnet hjem og hans flyvde blev opfuldt, en retsafan hurtigt sted. Christian blev dømt in absentia, hans liv blev en flugt over land og sø. Nogen blev frikendt med trøje i en mast, flyttet op måtte tre mand dø. Kaptajn blev hans navn, han var berygtet fra havn til havn, og aldrig så længe havet krydset sig mænd, vil historien om Bounty dø hen. Kaptajn blev hans navn, han var berygtet fra havn til havn, og aldrig så længe havet krydset sig mænd, vil historien om Bounty dø hen. I foråret 1948 bliver John optaget på illustratorlinjen på Kunsthåndværkerskolen, hvor han møder Ruth, som han kommer til at leve sammen med resten af livet. De bliver gift i 49, får en datter Minna, og han bliver soldat. Ruth fuldførte studierne på Kunsthåndværkerskolen og arbejder hjemmefra som freelance illustrator. John Mogensen kommer med i Blue Boys, hvor han kan synge og spille klaver. I 1953 udkom der en plade med Blue Boys på Metronom. Produceren var Ben Fabricius Bjerre. De var populære, ude at spille 3-4 gange om ugen, men beholdt deres respektive civile erhverv, John som autoelektriker. I 54 udgav Blue Boys 22 nye grammofonindspilninger, blandt andet Abbe på Bjerget. John Mogensen tegnede også nogle af deres pladeomslag. Til sidst måtte han dog fyres. Han var for ustabil. De tre andre Blue Boys trækker lod om, hvem af dem, der skal fortælle John Mogensen, at den ikke går længere. Det var ikke nemt, men John tog det pænt. Jeg forstår det sgu godt. Jeg giver en omgang, var hans reaktion. John Mogensen sundede sig herefter og gik i gang med noget, der var endnu bedre end Blue Boys. Og så Brandenburg, Paul Rudi og John finder sammen
og optræder en enkelt gang som trio under navn De Tre Butthorn. Men så kommer Bent Werther til, og en ny vokalkvartet, hvordan? Fordjats. Det kører igen. Man skal aldrig sige aldrig. Man skal aldrig sige aldrig. Man kan tage så ondt i fejl. Men som alle sammen håbløs har nu vind i sine sejl. Han må blot det hullet mulde jorden. En sut man ikke regnede med, som dasker rundt fra sted til sted, og egentlig var kun andre til besvær. Men han snørrede hele banden, hvor der viste sig med sanden. Man skal aldrig sige aldrig. Man kan tage så rundt i fejl. Hvad skete det for ham, vi taler om? At lykken var der med en finger, så han tænkte, at klokken ringer. Og greb nu til, nu var det endelig bud. Han var voks ved havelågen, drønede pludselig ud af togen. Fløj afsted som toppen, som en skud. Man skal aldrig sige aldrig. Man kan tage så rundt i fejl. Men som alle sammen opløs og nu vind i sine sejl. Den der har succes er alles ven. Tak skal du have på bønden vente. Sikke en masse folk han kendte. Fjolse fra i går var blevet sand. Klap på ryggen, hele øjen, og med noget mere i ving på spøgen. Man skal aldrig sige aldrig, man kan tage så rundt i vej. Så bedre sætter og lys, har du vind i sine sejl. Man skal aldrig sige aldrig, man kan tage så rundt i vej. Tiden sidst i 50'erne og først i 60'erne. De var store. De var i radio og tv igen og igen. Blandt andet med Åge Marie, jeg vil hjem til dig, og Mandalay. Ja, de endte endda i teaterforestillinger og revyer, samt i film, for uden alt det løse over det ganske land. Smoking var deres foretrukne scenetøj. John Mogensen stod sjældent i forgrunden på scenen. Han var 30, genert, nervøs, usikker og gennemmusikalsk. Bag kulisserne var det Mogensen, der holdt styr på tropperne. Efterhånden begyndte han også at skrive sange selv. Fordjagtstiden var 7 fede år, med kun lidt udskiftning og meget gåen til de våde varer. I 1963 sprænges gruppen, Bent Werther havde lyst til at gå solo, og kort efter forlod John Mogensen Fordjagts. Hans planer var at arbejde med sine egne sange, udkast og idéer. Noget lykkedes, andet ikke. Tiden var løbet fra genren. John begynder at udgive solosingler, blandt andet Sæt dig ned i en vejgrøft. Sæt dig ned i en vejgrøft og se dig omkring. Mærk hvordan livet leves i hver lille ting. Vend dit blik op mod himlen og mærk hvad der sker. Du får ro i din sjæl. Kan du ønske dig mere? Læg dig ud i en båd midt på bølgen den blå.
ud med snøren og vend så, at fisken går på. Rul din fangst ind til stranden og tænd dig et bål. Nyd din fisk, tag en dram, velbekomme og skål. Smæk en pil på din bue og send den afsted. Bag de blå horisonter vil pilen gå ned. Måske rammer den lykken, måske ikke, hvem ved. Spænd din bue igen, send en ny pil afsted. Flyv afsted på din vinge mod ukendte mål. Giv en skærv til den mand, der har sko uden sol. Hver en gave du giver, kommer altid igen. Kan du tro, kan du give, får du mangen en ven. Kan du ej finde hvile og falde til ro? Er dit sind som en vild fugl, så stift aldrig bo. For dit liv bliver en plage for dig og din vil. Det er synd for din mave og synd for dit liv. Gå en tur ned til havet en efterårsdag, hvor det tordner og bruser i hvert bølgeslag. Vend din snude mod vinden og snus kraftigt ind. Gamle ven, dine sorger forlader dit sind. Vend din snude mod vinden og snus kraftigt ind. Gamle ven, dine sorger forlader dit sind. Sangen sidder på et værtshus, blev solgt til Gustav Winkler og senere solgt tilbage til John. En pæn måde at låne penge på. Lad os høre den endnu en gang. På et værtshus nær ved gamle strand, brugt der hans skilling, ja, meget dygtig mand. Gæsterne forsvinder, klokken den er fem. Ringe til konen, se og kom hjem. Hjem til skideballen, hvor der bevares. Man har været borte ved døgn. Hvorfor blev man væk til? Det skal jo forklares, men hun tror jo nok, at det er løgn. Man vil bare sidde og få en lille tår. Glemme alle pligter, lige som i går. Endelig var det lørdag, og man kunne slappe af. Så faldt man i vandet, i et munterglag. Sammen med de andre, en tur ud i solen, rigtig ud og føre sig frem. Glemt var tid og sted, ja, der var sgu klister på stolen. Hvordan skal man så komme hjem? Sidder på et værtshus nær ved gamle strand,
brugt der værtskilling. Meget dygtig mand. Gæsterne er gode, og ballet er det forbi. Bumme til en sporvogn, finde linje 10. Sidder på et værtshus, blot et lille sted, hvor man sådan sidder for at få det fred. Gæsterne er gået, og ballet er forbi. Skaffe til en sporvogn, finde linje 10. Dagen bryder frem, nu må jeg vist hjem. Efter de 7 fede år kom der altså 7 magre år som hyggepianist i Jylland, Sverige og så videre. Et omflakkende liv med for mig en sprut og hjemmevæg. Det høres i hjemme. Men et er sikkert, nu er min tålmodighed forbi. Du
ser mig, når jeg kommer. Kærlig hilsen, Anne-Marie. Du gik ned i søndags for at hente morgenbrød. Jeg skulle lave kaffe, ha, godmorgen, du er sød. Nu er det blevet fredag, og du er ikke vendt retur. Så nu er kaffen kold, min ven, og fløden den er sur. Når du læser dette, er jeg milevis herfra. For jeg er ikke længere kun dit faste inventar. Nu rejser jeg på ferie, jeg skal flyve klokken 10. Du ser mig, når jeg kommer, kærlig hilsen Anne-Marie. Sæt dig ned og hyg dig, slap nu af med din avis. Og tænk så på, hvor morsomt man kan have det i Paris. Husk at vande blomsterne, men det er ikke alt. Der ligger 14 regninger, som ikke er betalt. Der er lukket af for både lys og telefon. Så du kan nok forstå, jeg trænger til rekreation. Jo, der er nok at se til, kære Kai, hæng bare i. Du ser mig, når jeg kommer, kærlig hilsen Anne-Marie. Du ser mig, når jeg kommer, kærlig hilsen Anne-Marie. I magre år kaldte John sin blå tid. Tiderne skifter. John skifter type til den John, vi kender bedst. Han blev inspireret af Buerne og Cornelis Vreeswijk. Hans sangtekster blev nu mere selvoplevede observationer og erkendelser. Det blev sange med holdning. Det kom indefra. Lyt til Kom hjem igen. Vandrer i det hvide sand, på stranden uden dig. Og tænker på den tid, vi havde sammen, du og jeg. Hvorfor alt forbi, skal vi nu aldrig ses igen? Kom hjem igen, jeg savner dig. Kom hjem igen. Se månen kysser havet blidt i nattens lune vind. Hvor ofte stod vi ikke der og så det kind mod kind. Når dagen gryer, siger vi farvel, og ved vi ses igen. Kom hjem igen, jeg savner dig. Kom hjem igen. Siden vi forlod hinanden, har jeg ingen fred. Hvileløs går jeg omkring, fra sted til sted, med min kærlighed. Jeg vandrer i det hvide sand, på stranden uden dig. Kom hjem igen, jeg savner dig. Kom hjem igen. Jeg savner dig. Kom hjem igen. Hjemmet var i Dragør. Her var Rut og datteren Minna. Det kunne gå op og ned. Men han elskede det sted. Det høres blandt andet i Ny Dragørvals. I marts 70 skriver John Mogensen desperat til direktør Børge Binderup Octav Music med afsenderadresse bag på kuverten J.M. Vinkælderen Nakskov. Kære Børge, jeg er formodentlig stadigvæk tilknyttet til dit grammofonselskab. Hvorfor fanden i helvede hører jeg ikke fra jer? Da I jo ved, jeg er fyldt med saftigt materiale.
Hvis I ikke har lyst til at lave musik med mig, så giv mig et præg. Jeg er naturligvis ikke interesseret i at blive syltet. For øvrigt er jeg på røven. Lån mig 500 kroner, som kan gå af på indspilning af Ejne og Cornelis Resviks viser, som virkelig er noget, og som bliver til noget. Det er kraftedme for dårligt, at I som gramofonmænd ikke kan se, at det i hvert fald ikke er dig, min, men mig, som skal lave de ting. Med venlig hilsen, John. Så sker der noget. Den 20. marts 1971, i en direkte eftermiddagsudsendelse på P3, annoncerer Jørgen Jørting en ny solist på Dansktoppen, John Mogensen, og singlen med hans selvkomponerede sang "Der er noget galt i Danmark". Der er noget galt i Danmark, Dybbøl Mølle maler helt af helvede til. Bare tegne drengen er i orden, kan man få det som man vil. Læse vær med andres mening, selvom det er dem, der står for skud. Der er noget skævt i toppen, noget der trænger til at skiftes ud. Jensen går ned til en å for at fange sig en fisk, hvad han ofte har gjort. Men der er ingenting at hente, en industri har fyldt åen op med skidt og lort. Før gik han tur langs med stranden og nød de vilde fugle i 10.000 vis. Nu kan han få dem i olie, men til for høj en pris. For der er noget galt i Danmark, Dybbøl Mølle maler helt af emnet til. Bare tegne drengen er i orden, kan man få det som man vil. Læse vær med andres mening, selvom det er dem, der står for skud. Der er noget skævt i toppen, noget der trænger til at skiftes ud. Prøv blot at se, hvad der sker i de gamle gader, mens i vor by København. Hæslige kasser skyder op, nu er turen også kommet til det kære og Christianshavn. Lastbil på lastbil skal gruse og larme langs kanalen hver andet minut. Dem må vi stanse i tide, nu må det være slut. Der er jo noget galt i Danmark, Dybbøl Mølle maler helt af helvede til. Bare tegne drengen er i orden, kan man få det som man vil. Læse vær med andres mening, selvom det er dem, der står for skud. Der er noget skævt i toppen, noget der trænger til at skiftes ud. Der er noget galt i Danmark, Dybbøl Mølle maler helt af helvede til. Bare tegne drengen er i orden, kan man få det som man vil. Skide vær med andres mening, selvom det er os, der står for skud. Der er noget skævt i toppen, noget der trænger til at skiftes ud. Ja, gutter så. Og så maler Mølle. Den sang slår alle rekorder. Endelig sker der noget fedt. John har ramt tidsånden. LP'en John Mogensen udkom med Dybbølsangen, Livet er kort og 10 sange mere. Selvom Dansktoppen ikke var baseret på salgstal, var en placering på hitlisten en stor stimulans for salget. Og John Mogensens hitliste adskilte sig fra de gængse Dansktop-hits ved at både tekst og melodi var original hjemmearbejde af solisten selv. En original kunsthåndværker, der lavede pladen for at få sangene ud af systemet. Sommeren 71 passer John sit job som underholder ved det opretstående i Taverna i Tivoli. Men meget snart er han ude i landet og træder op. Byfester, kroballer, forsamlingshuse. Han skrev under på Rokoslut. Med var Ole Neser og en trommeslager. Det gav godt, men lampefeber og sceneskræk havde ikke forladt John Mogensen. En lille spids kunne hjælpe, selvom det kunne skabe problemer. Du siger, jeg skal give dig en chance.
Du siger, jeg skal give dig en chance, men der tager du fejl, kære ven. Jeg tvivler på den alliance, det bliver blot det samme om igen. Gang efter gang sad jeg og hang. Jeg ventede, jeg længes, jeg savnede dig. Men hvor var du? Jeg ved det nu. Det var andre, der trak mere end jeg. Du siger, jeg skal give dig en chance, men der tager du fejl, kære ven. Jeg tvivler på den alliance, det bliver jo blot det samme om igen. Vend spillet om, sæt nu jeg kom, med samme gang røg fuld af løgn ligesom dig. Hvad tror du selv? Stod du model til det samme? Nej, Gud, gjorde du ej. Du siger, jeg skal give dig en chance, men der tager du fejl, kære ven. Jeg tvivler på den alliance, det bliver jo blot det samme om igen. Det bliver jo blot det samme om igen. Det bliver jo blot det samme om igen. Til Socialdemokratiets 100-års jubilæum får han hele den forsamlede elite til at synge med på "Der er noget galt i Danmark". Han mente ordene i sangen. De kom fra hans hjerte. Dog var han ikke noget politisk menneske. Den eneste gang han stemte var et kæmpe kryds ved nej til EF, men Danmark kom ind i EF i oktober 72. En måned før afstemningen havde han udgivet en single med sin anti-EF-kampsang "Danmarks jord for de danske". Den nåede dansktoppen, men med B-siden Maja Margrethe. John Mogensens "Danmarks jord for de danske" var altså ikke møntet på fremmede gæstearbejdende, men gik på hans mishag ved udenlandsk opkøb af dansk jord. Danmarks jord for de danske, vi har plantet vort flag. Det står stående på pletten, ingen tvivl om den sag. Vi har ejendomsretten, hver mand, hver mark og hver skel. Danmarks jord for de danske, vi har pløjet det selv. Kanoner lastet med guld står parat ved vor grænse, klar til aktion. Civile millioner fra syd gør sig rede økonomisk til en kæmpe invasion. Hvad fortidens hære ikke kunne klare, med vold bliver nu ordnet per kontrakt. Et stykke papir og en pen og arme bunder ind med den fremmede magt. Danmarks jord for de danske, vi har plantet vort flag. Danmarks jord for de danske, ingen tvivl om den sag. Vi har ejendomsretten, hver og hver mark og hver skel. Danmarks jord for de danske, vi har pløjet den selv. Det danske sprog har et særpræg, som skal bevares med en særlig respekt. Det synges og tales fra egner til egen, vi behøver ingen fremmed dialekt. Men landet er truet, visse personer giver fan i vores gamle kultur. Det er på tide at Holger på Kronborg igen, ligesom før, vågner op af sin lur. Danmarks jord for de danske, vi har plantet vort flag. Det bliver stående på pletten, ingen tvivl om den sag.
har ejendomsretten. Værner, hver mark og hver skæld. Danmarks jord for de danske. Vi har pløjet det selv. Et år senere indsynger Erhard Jacobsen sangen Dybbøl Mølle maler stadig. For at tage til genmæle og sige, at Dybbøl Mølle maler rigtig godt. Det går stadig godt i Danmark. John svarer med sangen, Erhard, vor mægtige bror, du er simpelthen konge af poppen. Nogle måneder senere underholder John Mogensen ved en ungdomsfest i Gladsaxe, hvor han på opfordring af de unge synger om Dybbøl Mølle igen. Senere skåler Erhard og John, og Erhard Jacobsen udtaler. John Mogensen synger og spiller fremragende, men han har ikke begreb skabt om politik. Jeg kan ikke synge og spille, men jeg ved noget om politik. På den måde står vi jo lige. Nu er John blevet en kendis. Og nu vil vi holde en lille pause, når vi har sunget Arbe på bjerg. Den ligger på jeres bord. Yeah.
Samtidig elsker han sit familieliv i Dragør, mad, turene på Knallerten, ved stranden og sit lille stambord på Dragør Kro. Rutter han holder sammen, men han har nok ikke været lige nem at være gift med altid. Sårbar, temperamentsfuld, rundhåndet, frihedsungerne, ensom, lukket inde i en skal, stillede store krav til sig selv, følte måske aldrig, at han var god nok. Vi skal høre den mand. Den mand, der sidder og skumler, mens han mumler, og han sanseløst tumler omkring den mand. Han ligner mig en del. Hans kone skred med en anden, så hvad fanden, man forstår godt, manden er langt fra land. Han ligner mig en del. Er der en chance for, at han kan starte forfra igen? Jo, jeg tror det nok. Hvis han kan få en kærlig pige, en ven, der støtter ham og giver ham varme, et par arme, så han glemmer sin harme, den vrede mand. Han ligner mig en del. Jo, jeg tror det nok. Hvis han kan få en kærlig pige, en ven, der støtter ham og giver ham varme, et par arme, så han glemmer sin harme, den vrede mand. Han ligner mig en del. Mogensen blev grammofonselskabets guldkald. Fra denne tid stammer Erik Oluf Andersen. Erik Oluf Andersen har hængt sig i en lund. Han har vel haft en ganske særlig grund. Det er trods alt en gåde, hvordan dette kunne ske. Hvad var det, som fik Andersen på sådan en skør idé? Der var ingen ydertegn, der vidste, hvor det lå. Man må vel lade sig nøje med, at sådan kan det gå. For Andersens hustru, hun var både sød og rar, og sønnen i familien var et mønstereksemplar. De boede i en kæmpe villa i et fint kvarter. Jo, Lykken smilede til ham, han kunne næppe ønske mere. Det hele startede egentlig med et bolsjekogeri. Han kogte nat og dag og glemte helt at holde fri. Men virksomheden voksede, han blev snart en holden mand. Han købte sig en luksusvogn, der svarede til hans stand. Fru Andersen tog sit til byen med sit kontokort. Hun parkerede sin egen bil ved varehusets port. Når hun købte hun, hvad hun fik lyst til, intet blev for sundt. Og når hun kørte hjem igen, var varehuset tømt. De havde køleskab og frysebok, som altid var fyldt op. Og svinelæder, møbler, kvaliteten var i top. Motorbom og sommerhus med bare åben pejs. Der slappe fruen af i ny og næ med sin filajs. Men Erik Oluf Andersen, han tog familiens hund og gik en tur en dejlig aftenstund. Hunden kom tilbage, der var blot det lille mænd. Erik Oluf Andersen kom aldrig hjem igen. Siden blev han fundet i en lund ved snik og sten. Der hang en stakkels Andersen og dinglede fra en gren.
dage skal Andersen have sin pokal, når han har givet middag i hotellets store sal. Festen den er slut, det hele endte med et brag, og en hel flok aktionærer fik et ordentligt nakkedrag. For lykken havde vendt sig sådan, som det ofte sker. Hans firma gik af helvede til, han lånte mere og mere. For sent kom han i tanke om at give den en spand guld, for at redde sig i land og fylde gældens dybe hul. Så han knoklede for livet ofte flere døgn i træk. Han rationaliserede, men skuden den var læk. Det siges, at han til slut har strøget om sig vidt og bredt. Med gældsbeviser, han har også spillet på roulette. Men regningerne voksede til en stadig større stak. Så Erik Oluf Andersen, han sagde farvel og tak. Og i den skønne aftenstund, der rejste han afsted mod fjerne horisonter for at finde ro og fred. Erik Oluf Andersen har hængt sig i en gren. Lad os andre læse på hans sten. Her hviler E.O. Andersen, et offer for vores tid. Distancen var for hård, og konkurrencen var for strid. 30 år før tiden gik han gennem dødens port. Brødet han slog op var alt for stort. Fudi Fejermøjt, som også er fra denne tid, blev hans største hit overhovedet. Den får I senere. Mogens Skrald Jørgensen blev hans faste musiker. Han kan stadig en masse historier fra deres ture rundt i Danmark. Kedeligt har det ikke været. John elskede practical jokes, og han gjorde aldrig forskel på folk. En kop øl med et par bumser i vejkanten, udveksling af røverhistorier og en hund til farvel, det kunne sagtens forekomme. Der var nerver på, hver gang han skulle på scenen, og nogle gange for mange spidser inden. På Bornholm gik det helt galt. Han får en lægeerklæring, syg af stress og tager på ferie til Sejrø med familien. Fra nu af maks. 3 jobs om ugen. Fra denne periode har vi 2 mennesker på en strand. To mennesker på en strand. To hjerter i brand. Sol, blæst, sand og vand. En kvinde og en mand. Hun rækker ham sin hånd. Han løsner et bånd. Hun siger blufærdig nej. Den gode gamle leg. For det er sommer, solen står på himlen, og livet er herligt. De bare løber og leger, og så slut, hvad de nu finder på. Men pludselig standser det hele et sekund. Der er sket noget særligt. De står og ser på hinanden og begynder så småt at forstå. To mennesker på en strand. To hjerter i brand. Sol, blæst, sand og vand. En kvinde og en mand. Der er de gryde i toppen af en klit, hvor de lægger sig sammen. En skøn oase for to mile vidt fra den nærmeste stad. Og der er ingen at se, det er jo bare at puste til flammen. Nu er der intet på denne jord, der magter at skinne det meget. To mennesker på en strand. To hjerter i brand. Sol, blæst, sand og vand. En kvinde og en mand. To mennesker på en strand. To hjerter i brand. Sol, blæst, sand og vand. En kvinde og en mand. En kvinde og en mand.
kvinde og en mand. John kommer på toppen igen, og året 72 slutter med tv-optræden i direkte tv nytårsaften. John får sammen med Timer Booking stablet en kæmpe koncert på benene i Tivolis koncertsal. Hans livs koncert. 24. marts 1974 kl. 16. En eftermiddag med John Mogensen. Noget uhørt for en dansk topkunstner. Det bliver en stor succes. Der bliver også lavet en tv-udsendelse med ham. Han bliver mere og mere anerkendt. I Berlingeren laver Malin Lindgren et stort portræt af ham. Proroen på dansktoppen. Her hedder det blandt andet. Han er halvgammel. For tyk og bruger et sprog, der bander og knuser. Hvad har John Mogensen så, som andre danske popsangere mangler? Spurgte Malin Lindgren retorisk i artiklen. Han er ikke pop i ordets klisterbetydning. Der er et eller andet ægte fodslag i de melodier, han skriver. Et nærvær i teksten. Popproroen var taget til noget af det pæne borgerskab. Nina, kære Nina, nu på dansktoppen, samtidig med, at Ruth og John fejrede sølvbrød. De havde fået et barnebarn, plus et sommerhus på Sejrø, luksus, fremgang, mere pres. Nina, jeg er ingen krysus i det store, flotte stil. Ingen kæmpe villa med en sejlbåd eller bil. Mange vil vist mene, at jeg bare er et nul. Men jeg ejer noget, der er mere værd end guld. Nina, kære Nina, nu er du min. Nina, kære Nina, og jeg blev din. Fandt et træ i skoven, kom langsom synet hen. Du kom som regn fra oven, nu trives det igen. Første gang vi mødtes, var jeg sikker i min sag. Du var drømmepigen, det var dig jeg ville have. Mellem mange andre, som du lige så nemt kunne få. Alte du som mig, det vil jeg aldrig helt forstå. Nina, kære Nina, nu er du min. Nina, kære Nina, og jeg blev din. Du fandt et træ i skoven, kom langsom synet hen. Kom som regn fra oven, nu trives det igen. Jeg er ikke særligt i den barske virkelighed. Et kan jeg dog give dig, simpelthen min kærlighed. Tag det som et løfte, som jeg siger det kun fordi. Jeg skal værne om dig, indtil livet er forbi. Nina, kære Nina, nu er du min. Nina, kære Nina, og jeg blev din. Du fandt et træ i skoven, som langsom synet hen. Du kom som regn fra oven, nu trives det. Ensomhedens gade nummer 9
er fra denne periode. Er John igen ved at ryge ud af tangenterne med hensyn til druk? Min dør er altid åben, hvis du vil gå bare ind, her sidder jeg. Hver gang jeg hører trin på trappen, stivner jeg og håber det er dig. Jeg er i et album fyldt med minder om en tid, jeg nu ikke fatter er forbi. For fanden har jeg det trist at se tilbage, og nu bor jeg her i ensomhedens gade nummer 9. Forleden drøm jeg rundt i byen, sådan bare for at få tiden til at gå. Vi mødtes jakka på dig, det var bare ikke mig, du hilste på. Jeg fulgte dine øjne, da du slap min hånd og gik, og jeg så dit splinter nye sværmeri. For fanden, hvor var det svært at vende hjem til ensomhedens gade nummer 9. Hver dag er som et helvede, gav mig hele turen om og om igen. Og når jeg endelig får lidt søvn, så rømmer jeg du sammen med din ven. Jeg tumler ud af køjen, finder flasken, tager en skarp for at dulme en ulidelig jalousi. For fanden, hvor er det hårdt at være alene, og nu bor jeg her i ensomhedens gade nummer 9. Min dør er stadig åben, hvis du vil gå bare ind, her sidder jeg. Hver gang jeg hører ud på trappen, stivner jeg og håber det er dig. Jeg siger min dør er stadig åben, hvis du vil gå bare ind, her sidder jeg. Hver gang jeg hører nogen på trappen, stivner jeg og håber det er dig. Ruth begynder at optræde som assisterende tekstforfatter. Blandt andet de mennesker bliver spist i Polynesien og hvad skal jeg gøre? Mennesker bliver spist i Polynesien. Hula hula lej, hula hula lej. Natten falder på i Polynesien. Hula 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 lej. Palmeblade visker stille i den lunde vind. Læg kun gylden mod din kind. Stille havet fruser, hvilken dejlig vugge sang. Er det flot en harmløs klang. Mennesker bliver spist til Polynesien. Hula lula lej, hula lula lej. Falder på i Polynesien. Hula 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 lej. Se koralen gløder og lagunens klare vand. Bølger mod den hvide strand. Kuglen brun og lang slipper falder ned. Er det en tilfældighed? Mennesker bliver spist i Polynesien. Hula hula lej, hula hula lej. Natten
falder på i Polynesien. Hula, dula, dula, dula. Alting under fred og ro, og månen stiger op bag vulkanens fjernetop. Slanke bier danser, hvilket herligt skuespil er det dig, de smiler til. Mennesker bliver spist i Polynesien. Hula, dula, lai, hula, dula, lai. Natten falder på i Polynesien. Hula, dula, dula, lai. Mennesker bliver spist i Polynesien. Hula, dula, lai, hula, dula, lai. Natten falder på i Polynesien. Hula, dula, dula. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg stille? For du kan snøre mig. Jeg har dig i min krop. Du har mig i din hule hånd. Jeg slipper aldrig fra dig. Du binder mig med stramme bånden. Er sikker på at have mig. For du er jo ekspert og kender til mit varme blod. Hvor du fyrer op med lidt af vejret, jeg glemmer alt mit mod. Og så går den lidt igen, ikke sådan min ven. Og så går den ligesom igen. Og så går den lidt igen, ikke sådan min ven. Ja, så går den hele ligesom lidt igen. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg stille op? For du kan snøre mig. Jeg har dig i min krop. Jeg prøver gang på gang at flygte, sige til mig selv, at du er ikke det, jeg søgte. Nu er det slut, farvel. Nu ser du på mig, tager min hånd og visker i mit øre. Begynder på den kendte leg med ord, som jeg vil høre. Så går det lidt igen, ikke som min ven. Ja, så går det hele sådan lidt igen. Så går det lidt igen, ikke som min ven. Ja, så går det hele ligesom lidt igen. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg stille op? For du kan snøre mig. Jeg har dig i min krop. Var Johns indlæg i Christiania-debatten i 1976. På en bænk i Christiania sidder Karl og Anne-Katrin. Den er helt galt med humør, deres drøm er en ruin. De skal flytte inden længe, ud af vagten, ud igen. Til en fremtid, det bliver håbløst. Hvor fanden skal de tage hen? Sat på gaden, men det kømmer sig om Karl og Anne-Katrin. Karl og Anne-Katrin. Karl og Anne-Katrin. Ud af staden, hvor de netop havde fundet melodien. Bor den i for Karl og Anne-Katrin. Da de mødtes, var de nede, hver for sig og han i sager. Men i staden fandt de sammen, det var tydeligt for enhver. De blev glade for hinanden, og for livet ikke mindst. Endelig var der noget at slås for, men chance for gevinst. Sat på gaden, hvem bekymrer sig om Karl og Anne-Katrin. Karl og Anne-Katrin. Karl og Anne-Katrin. Ud af staden, hvor de netop havde fundet melodien. Porten i for Karl og Anne-Katrin. Så er det ud, kære venner, lad jer selv at finde et job. Den besked er svær at snuppe, når man just er kommet op.
og de stirrer blot på manden. Han er ikke særlig stor, men de tænker inderst inde, hvor han får det sidste ord. Sat på gaden, hvem bekymrer sig om Karl og Anne-Katrin? Karl og Anne-Katrin, Karl og Anne-Katrin, ud af staden, hvor de netop havde fundet melodien. Bor den i for Karl og Anne-Katrin? Sat på gaden, hvem bekymrer sig om Karl og Anne-Katrin? Karl og Anne-Katrin, Karl og Anne-Katrin, ud af staden, hvor de netop havde fundet melodien. Bor den i for Karl og Anne-Katrin? I slutningen af 76, stadig fyldt med talent, nerver og tørst. Selvom han i 74 havde sagt, vi har alle en indre kerne, som kun vi selv kan ødelægge. Og det vil jeg altså ikke være med til. Når man kan lide blæsten, sandet og stjernerne, ved man godt, hvornår det er tid at trappe ned. På en sådan tørstig, ensom turné ringer John en aften hjem til Dragør. Rut tager temperaturen på gemalen, og derefter en flyver over til ham og følger ham resten af turnéen. Nu skal vi have en sang om den svære kærlighed. Så længe jeg lever. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullesten, du har ikke nok i en, derfor må du gå din egen vej. Du siger, du har en anden ven. Hvad jeg frygtede mest, er hent mig nu igen. Du fortæller ligesom sidst, at det er den store kærlighed. Okay, min blomst, behold ham blot i fred. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullesten, du har ikke nok i en, derfor må du gå din egen vej. At tiden lærer alle sår, siger de vise mænd, jeg håber de forstår. Hvad de taler om, jeg tror det næppe simpelt hen, fordi de har aldrig prøvet dette helt forbi. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullesten, du har ikke nok i en, derfor må du gå din egen vej. Så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du er en rullesten, du har ikke nok i en, derfor må du gå din egen vej. Påsken 77 bød på noget blandet vejr.
9. april var John Mogensen solist i fri luft i Køge. Det skulle blive sidste gang. Den dag var han, som sædvanlig, mødt op med mange kræfter, han skulle have brugt. Han var utrættelig, nervøs og vibrerende. Der var ikke noget usædvanligt det, hverken med Johns kraftfulde fremtoning eller ved noget andet. Han havde så meget, han skulle, så meget han ville fortælle. Og det pressede på alt sammen. En gang imellem var det, som om han ikke havde tid nok. Den fornemmelse kunne man ikke undgå at have i forbindelse med John. Hvad er der så mere? Det er Ruths sang. Du brokker dig og klager, siger, nu kan du ikke mere. Spekulerer, så det knager, så rynkerne bliver flere. Der er fuger i din pande, og du er begyndt at bande. Siger, giv fanden af det hele, put det hele op på skrå. Men så læg det dog fra dig, smæk din dør, gå ud og gå. For når du ser græsset gro, og at skoven springer ud, hvad er der så mere mellem dig og så din Gud? For når du ser græsset gro, og at skoven springer ud, hvad er der så mere mellem dig og så din Gud? Du spidser albuer, kridter sko, kender ikke ordet stop. Du har ingen frist og ro, og du står alt for tidligt op. Du har glemt at se din kone, hun var før din lille Lone. Du sidder ikke med ved bordet, du skælder ud og siger ting. Jamen så drop det dog for fanden, og se dig lidt omkring. For når du ser græsset gro, og at skoven springer ud, hvad er der så mere mellem dig og så din Gud? For når du ser græsset gro, og at skoven springer ud, hvad er der så mere mellem dig og så din Gud? Men du far blot afsted, uden at høre eller se. Ind i bilen, mappen med, hov, hvad var det, der var lige ved at ske? Du har fået så ondt i hjertet, bare der ikke er noget galt. På det sidste har det smertet, det er ligesom du bliver kvalt. For det er nu, og det er her, og det er her og nu, det sker. For når du ser, at græsset gror, og at skoven springer ud, hvad er der så mere mellem dig og så din Gud? For når du ser, at græsset gror, og at skoven springer ud, hvad er der så mere mellem dig og så din Gud? At rinde ud. Dagen efter, søndag den 10. april 1977, døde John Mogensen i sit hjem i Dragør. Ramte af en blodprop i hjertet. Blot 3 uger før sin 49-års fødselsdag. Jeg vil hellere have 50-55 år for fuld drøn, sagde han selv en gang til pressen. Senere rettede han det til 60-65 år,
da hans 50-årsdag begyndte at puste ham i nakken. Det blev desværre kun til knap 49 år, fra den 5. maj 1928 til den 10. april 1977. Essensen af John Mogensens livsanskuelse er, at tiden er knap, at det handler om livskvalitet, frem for uforløste, ligegyldige liv, at man selv er med til at lægge indhold i sit eget liv, og at man må være klar til at tage konsekvensen af det liv, man vælger at leve. John Mogensens eget liv var kort, men hans musik har overlevet. Ja, mere end det. Sangskatten lever i bedste velgående, og vil med garanti også gøre det i årene fremover. Ja, han kom endda i den danske kulturkanon med Så længe jeg lever. Så skal vi have aftens anden sidste nummer, En fattig troubadour. Ja, undskyld mig et øjeblik. Jeg synes lige tiden er inde til, at vi skal sige tak til Birte for en dejlig foredragsaften her. Og så også samtidig tak til Lis og til Svend Erik for deres formidable vise her. Tak for gammel troubadour, som ikke du til nogen ting. Jeg rejser vidt og bredt omkring en underlig figur. Jeg synger mine viser små for dem, som gider høre på min enkle livsfuld filosofi. Har denne melodi. Du kan ingenting tage med dig, når du går. Nej, du kan ingenting tage med dig, når du går. Du behøver ingen skimmer, når du på den står. Du kan ingenting tage med dig, når du går. Måske er du den rige mand, der samler i en pengepung. Skøn den er trin og tyk og rund, så tager du, hvor du kan. Din pengekiste er din guld, men så en aften får du bud. Det guld du livet for, hvad hjælper det dig så? Du kan ingenting tage med dig, når du går. Nej, du kan ingenting tage med dig, når du går. Og for penge kan du ikke købe blot et enkelt år. Nej, du kan ingenting tage med dig, når du går. Jeg er en fattig troubadour, der rejser vidt og bredt omkring. Jeg ejer ingen verdens ting af visdom og kultur. En enkelt ting har jeg dog lært, at magt og rigdom tynger svært. Så du, som tror på guld og magt, husk på, hvad jeg har sagt.
Du kan ingenting tage med dig, når du går. Nej, du kan ingenting tage med dig, når du går. Der er så mange, du kan hjælpe, som har brug for det, du får. Og du kan ingenting tage med dig, når du går. Til John Mogensen med Footy Fire. Der er Footy Fire bold, når Sofie spiller tøj, springer op og åbner ballen med en go-go. Der er gang i klar i netten, når hun prikker med rumpetten. Folk er vilde, når Sofie danser go-go. Og hun giver den ene arme, der er bølgegang i barmen. Og der er hun på den anden ende. Hun forstår at sælge barn, når det svinger i gitaren. Og musikken slår sig løs og kommer godt af sted. Der er liv og glæde, der er ingen grund til glæde, når Sofie danser go-go. Er hele salen med? Til daglig er Sofie kun en helt almindelig pige. Hun er mor til fire børn i søn og magle. Hun kan stoppe syg og stryge, tage sig kærligt af sin syge mand. Når han har været på kron og søvnskavle. Der er altid mad på bordet, mere nok til hele koret. De kan bare gå i gang med isterpøls. Sådan har hun det til hverdag, lige fra mandag og til fredag. Men så lørdag morgen siger Sofie stop. Hun er færdig med at skrumpe, for hun rejser med en gruppe. Lørdag søndag skal hun ud af træet op. Og så er fuld i fejl bolden, når Sofie smider tøjet, hopper op og åbner ballen med en go-go. Der er gang i klar i netten, når hun trækker med rumpetten. Folk er vilde, når Sofie danser go-go. For hun giver den hele armen, der er bølge gang i barmen. Alle drømmene vil op og pille skatten. Hun forstår at sælge varen, når det ringer i gitaren. Og hun synes, så går løs og synger op af deres sted. Og så er jeg kun tilbage og sige tak for i aften, tak for i år, kom godt hjem og på gensyn i næste sæson. Det har været en rigtig god sæson.